concentrate on the market. Thank you. Ja. Sansebegavelse. Og hvorfor er det vigtigt at vide noget om sansebegavelse? Og hvad er sansebegavelse for en slags størrelse? Altså, hvorfor det er vigtigt at vide noget om sansebegavelse, det kan være to grunde til. Den ene er sådan lidt mere teknisk. For da jeg googlede sansebegavelse første gang, så kan man næsten sige, at Google gik helt død. Den kom op med en det du, et eller andet ord. Og så kom der sådan noget som 7 hits. Så sagde nej, jeg mente sansebegavelse. Og så kom Google op med et nyt hits, og sådan noget som 7 forslag og ingen andre sider. Og så tænkte jeg, okay, det må være et ord, som Martinus har opfundet. Det må være et ord, som Martinus har konstrueret for at ville formidle noget, som ikke har været formidlet før. Og så blev det jo interessant, fordi hvad er det så, åndsvidenskaben, det tredje testamente, gerne vil give til os, som ikke før har været udtrykt på det danske sprog? Og det kan man jo sige både om sansebegavelse, og det kan man sige om mange af de andre kosmiske analyser, at det er en beskrivelse af det ubeskrivelige, det som har været ubeskrevet for os før, og ubeskriveligt for os før. Men det kommer jo nu til os med åndsvidenskaben og det tredje testamente. Så derfor kan det i sig selv, sådan lidt teknisk set, være vigtigt at gå ind og vide noget om sansebegavelsen. Men så er der også en mere, kan vi sige, stoffet indholdsmæssig side af sansebegavelsen. Hvad betyder det? Altså, hvad betyder sansebegavelse så? Og det er, jamen det er sansebegavelsen af bevidsthedens møde med omverdenen. Sansebegavelsen, det er, at jeg kan blive bevidst om mig selv og opleve livet. Sagt i en sætning fra det tredje testamente, vi oplever os selv som et dirigerende jeg, der oplever og skaber igennem sin organisme. Og så er vi lidt inde i, hvad er det for en størrelse sansebegavelsen er. Fordi nu der blev der sagt, det er dirigerende jeg og organismen. Og størrelsen, kan man sådan sige, strukturen på sansebegavelse, det er, at det er både evige principper og evige funktioner, det vi, som jeg meget snart kommer ind på, X1 og X2, og så er det også organismen X3. Og det er jo klart, fordi X1 og X2 er jo faktisk evige principper i det levende væsen, som ikke rigtig er blevet defineret før vi fik det tredje testamente. Så derfor må sansebegavelsen, det begreb, være noget nyt ord, som Martinus har opfundet, for at kunne videregive det, han ville vise os. Så er der også noget, der hedder sanseevne, og det er symbol 31, har sanseevne. Det kommer jeg også ind på til sidst. Og der kommer lidt flere hits op. Lidt flere, ikke ret mange. Og teosofien bruger det, og jeg tror også antroposofien bruger det. Men der er ikke ret mange hits heller på det. Men som jeg har forstået det, så er sanseevnen mere den yderside, netop X3 af sansebegavelsen, som sanseevnen ligesom bliver defineret som. Godt så. Lad os komme ind og se lidt på symbolet. Den evige guddom og væsenets sansebegavelse. Ja, det er i Gud, vi lever, rører er. Og Gud, det er kosmos. Det er guddoms bevidsthed. Og kosmos er jo både den synlige del og den usynlige del af universet. Guddoms bevidsthed. Der er ét jeg i kosmos, og det er guddoms jeg. Og der er én Gud i kosmos i universet. X1. Her på symbolet, den hvide figur, det er vist X1. Jeget er vist med hvidt. Den her store formation her. Og X1, det er et fuldstændig virkeligt
absolut virkelighed, men det er en det er et princip, en virkelighed uden for tid og rum. Jeget, det er noget uden for tid og rum. Det er noget, der evigt har været og evigt vil blive. Det har altid været og vil altid være. Det har ikke nogen lokalitet. Man kan ikke sige, at jeget er her. Man kan ikke sige på den måde, jeget x1 er noget, som er. Det faste punkt. En absolut stilhed, men også en absolut virkelighed. De små trekanter, som er vist her på symbolet, det er væsener. Det er væsener. Levende væsener. Og hvert eneste levende væsener har jo også et guddomsjeg i sig. Det samme guddomsjeg her, bare udspaltet. Og det er faktisk en stor udtalelse at sige, at hver eneste levende væsen, også os, der er her, vi har det i guddomsjeget. Så gudebørn, gudesønner, gudebørn, det er det, alle levende væsener er. Og tilsammen udgør alle levende væsener i lejr guddomsjeget. Den violette farve er altid vist som moderenergien, og så er vi også henne i funktionen, eller i princippet X2, som har nogle evige funktioner. X2 er også et princip i det levende væsen, som ligger uden for tid og rum, som ikke er et resultat af nogle bevægelsesarter, smidende bevægelser. Det er uden for tid og rum, har altid været der, vil altid blive det. Også funktionerne i X2. Og der har vi moderenergien, det er den lille farve her, den bliver vist som det er grundenergi. Det er den syvende grundenergi, moderenergien. I X2 ligger der også en funktion, kan vi sige, som urbegæret. Og der ligger den guddommelige skabeevne, skabeevnen. X1 skaberen, X2 skabeevnen. Og grundenergierne, som vi ser her, de seks grundenergier, de er rodfæstet i X2. Og igen, så har alle levende væsener den guddommelige kilde i sig, den guddommelige skabende kilde i sig. Alle levende væsener X2'er til sammen, det udgør guddoms skabeevne X2. X2, det er det, vi kalder for overbevidstheden. Grundenergierne, som er rodfæstet i X2, kommer først til udfoldelse, først til manifestation, i det, vi kalder det skabte, den skabte verden, X3, og underbevidstheden. Grundenergierne er jo det samme som bevidsthedsenergier. Så vi kommer til manifestation og til udfoldelse i underbevidstheden, i den skabte verden. Og her har vi jo bevægelser. Her har vi jo forandringer. Vi har tid og rum rigtig meget inden, hvor vi er indviklet i det fysiske, men også her har vi de to første grundenergier, når vi starter. Lad mig lige introducere så den her side af symbolet. Mange gange så taler vi om spiralkredsløbet. Her er det blevet vist, at det er grundenergiernes organisation, når de bliver manifesteret i den skabte verden. Her er spiralkredsløbet vist som en udviklingsstige, som en livsstige. Og vi står jo pænt her i dyreriget med den orange tyngdeenergi. Vi er ved at være mættet af tyngdeenergien, af det dyriske i os, så vi er så småt på vej ud af dyreriget. Og lad mig så lige tage udgangspunkt der, hvor vi nu står. Som i en organismeform som et dyr. Vi er jo stadigvæk i et pattedyrslægeme, men vi er jo på vej ud af det fysiske og er mere og mere tiltrukket af den udvikling, der går opad i de højere grundenergier, de højere bevidsthedsenergier. Tyngdenergien her, den kan gennemtrænge, gennemskue både dyr og noget af planteriget. Og det er jo det med alle grundenergier, de stiger i gennemtrængningsevne, så højere bevidsthed, højere gennemtrængningsevne kan altid gennemskue en lavere bevidsthed. Og vi står her og kan gennemskue, at mennesker, jordmennesker,
dyr og planter, de er levende. Og jo højere op vi kommer, jo mere gennemtrængningsevne er der i den kulminerende grundenergi på hver tilværelsesplan, også med den tilhørende organismeform heroppe. Der er jo stadigvæk bevægelsesarter, også i åndelige riger. Der er jo meget bevægelse, der er meget livsudfoldelse, altså i særdeleshed i den åndelige riger. Det er jo bare ikke den fysiske måde, korporligt, vi bevæger os på det her som lignende væsener. Jeg startede lige med at sige, at det er guddom, vi lever, rør og er. Og i virkeligheden skulle den her udviklingsstige, livsstige eller spiralkredsløb ligge jo inde i kosmos. For der findes jo ikke noget ud over guddommen. Alt, hvad vi nogensinde kan komme til at sanse, det ligger i guddoms bevidsthed. Guddommen er almægtig, alkærlig og alvidende. Der findes ikke noget over Gud, og ved siden af Gud, der findes kun noget inde i guddommen. Guddommen er også konstrueret som det, efter det princip, der hedder x1, x2, x3. Men modsat alle andre levende væsener, så har guddommen ikke det, der hedder et mellemkosmos, noget, nogle partnere, guddommen kan snakke med på den måde, eller et over makrokosmos, det lever på eller har noget ovenover sig, ekstra ovenover. Det har kun, eller udelukkende kan vi sige, jeg vil ikke sige kun udelukkende mikrokosmos, og det er alle levende væsener i det univers. Vi er levende væsener, og har til gengæld så et mikrokosmos inden i os, og vi har et mellemkosmos med væsener på samme udviklingstrappe. Vi kan så kun overskue, at de er levende som jord, eller som jordmennesker og dyr og planter. Og så har vi jo så også et makrokosmos. Den første, det er jorden, og så går vi videre ud i større og større, hvad skal vi sige, systemer. Spiral, kredsløb. Men i virkeligheden, så skulle den her jo egentlig ligge inde i guddommen. Det gør den ikke, fordi det, som symbolet egentlig skal vise, det er sansebegævelse. Og det bliver bedst vist med de her stråler. De her store kejleformede stråler, kan vi sige, de viser sansebegavelsen, og det kan vi så bedst grafisk udtrykke, når symbolet er delt op på den her måde. Sansebegavelsen er altid rettet mod en realitet. Og den realitet, det er omverdenen. Det er kosmos. Og kosmos er helt grundlæggende guddom. Så sansebegavelsen er altid i sin enkleste, man kan vi kalde for udtalelse analyse, rettet mod guddommen. Og der er fire sider, fire aspekter af sansebegavelsen. Den første side, det er, hvor hvis vi står her, jeg står her og hopper lidt i dyreriget, så kommer der indtryk ind til mig. Det er første side af sansebegavelsen. Det her er omverden, og den sender indtryk ind til mig. Det er jo bevidsthedens møde med omverdenen. Bevidstheden kan ikke i sig selv opleve noget, uden der er et møde. Og det første side af sansebegavelsen, det er at tage indtryk ind. Og det er også den, kan vi sige, ydre organ af sansebegavelsen. Det er, hvor jeg har en organisme. Det er, hvor jeg har en sanseevne. Og der kommer sanseevnen også ind og bliver brugt. Så er der den anden side af sansebegavelsen, der går vi så over i X1 og X2. Der bliver sansebegavelsen rene principper. Og det er, hvor vi tager indtrykket ind, modtager det og vender det ud igen. Og dybest set, så er det ikke noget, der sker i den fysiske organisme, i sanseevnen, i X3, i underbevidsthed. Nej, det sker i det, vi kalder for overbevidstheden. X2 og også i X1. Den tredje side af sansebegavelsen, så går vi ud igen her. Det er udtrykket. Og der er vi ude og vender os mod omverden og sender det ud, det vi egentlig har modtaget. Tager det ind, modtager det og videre sender det ud til udtryk. Og den sidste aspekt af sansebegavelsen, det er så mødet. Det er korrespondancen mellem det levende væsen og helt enkelt guddommen, eller sin liste.
Det er vel egentlig lige det på det her symbol. Og så vil jeg gå lidt mere ind i... Fordi det tredje testamente tager udgangspunkt i synsevnen som en metafor for sansebegævelse. Så det første, jeg gør her, det er at gå ind og se, hvad siger naturvidenskaben om synsevnen. Fordi nogle af de her udtryk, det stammer fra det tredje testamente, for netop at gå ind mere og definere, hvad er sansebegævelse. Og naturvidenskaben siger, klart er jo et klart syn. Hvad er klart syn ifølge naturvidenskaben? Og der tror jeg, at jeg lige skal have læst lidt op her. Det er lysstråler, som forårsager billeddannelse. Linsen afbøjer lysstrålen til billeddannelse. Og stråler, som passerer linsen, samles i et punkt, brændpunktet. Der. Linsens funktion er, at sanseobjektet i omverdenen afbildes på den anden side af linsen. Først på brændpunktet, siden på nethinden. Indgående stråler samles i et brændpunkt, der igen fordeler strålen på nethinden. Nethinden samler lysstrålerne i et punkt på nethinden, den gule plet. Og når strålen samles på den gule plet, er nethinden og synet klar til at give det skarpeste billede. Fra nethinden går der elektriske nerveimpulser videre ind i hjernen eller i bevidstheden. Og det er grænsen for naturvidenskaben. Og det er klart syn ifølge naturvidenskaben, fordi vi er alt sammen her i ekstrem. Vi er i sanseevnen, vi er i organismen, og hvis organismen kan se et fysisk klart objekt, jamen, så er det da klart syn. Ja, det er det da. Det er da klart. Ja, en klarsyn, ja, bob, ikke? Fordi der siger åndsvidenskaben, nej, det er ikke helt klart syn, fordi hvad er klart syn så ifølge åndsvidenskaben? Der taler vi om noget andet. Så går vi netop over i sansebegavelsen, så går vi over i de to evige principper, der udgør det levende væsen, også ud over ekstra, som er organismeformen og den skabte verden. Der har vi klart syn. Det hedder absolut syn. Det hedder klart syn ifølge åndsvidenskaben. Og det hedder ikke mere nerveimpulser. Det hedder kosmisk elektricitet. Nu fortsætter den kosmiske elektricitet ind i det levende væsen. Sansebegavelsens ydre modtagerorgan, det bliver kaldt helt på linsehinden eller øjelinsen. Og så kommer der en sætning, som i første omgang er lidt svær at knække. Underbevidstheden er den kosmiske sansebegavelses linsehinde. Så den kosmiske sansebegavelse har sin udtryksform, sin manifestationsevne i underbevidstheden herude. Men det er her, den kosmiske sansebegavelse, kan vi kalde det for tyngdepunkt, sidder. Objekter opfattes, opleves altid med og i underbevidstheden, i det skabte. Det levende væsen kan ikke sanse sig selv her i de egentlige principper. Vi skal hen til den i den skabte verden, hvor der er bevægelse og forandring. Må jeg lige sige noget? Det er rigtigt. Hvis du står og peger, så er det rigtig svært at se hernede. Ja, det er ikke mere på samme måde. Okay. Vi kan ikke se? Overhovedet ikke. Er det rigtigt? Jamen ved du hvad? Det kan da være, at jeg kan trylle her min... Hvad hedder det så på Harry Potter-sproget? Ikke særlig helt eller andet. Ja, perfekt. Perfekt, er det bedre? Ja. Okay. Så sanser vi igen. Sanseevnen er... Men det håber jeg også snart, at sansebegavelsen kommer i funktion med det. Må vi nok ikke. Så ja. Vi skal... Det klare syn...
sansebegavelsens indre side. Jeg kan jo bare stå her i min skygge og pege. Det er jo meget bedre så. Sansebegavelsens indre side er en modtagerfunktion og en afsenderfunktion. Sansebegavelsens indre side, det er billedhinden, som er X2. Altså, det er jo metaforen nu. Vi taler metaforisk om billedhinden som X2. Og hvad er X2? Det er selvoplevet overbevidsthed. Det er at være dagsbevidst i sin overbevidsthed. Og det kan man kun blive, når man har en viljestyret, permanent intuition. Vi har det jo nærmest kun som nogle små lokale anelser til vores liv. Men det er helt fint, men intuitionen kan så meget mere. Den kan åbne op for, at vi bliver dagsbevidste i vores overbevidsthed. Bliv dagbevidst om, at vi er vores egen evige skabende kilde, ikke med guddommen. Og X1 bliver kaldt for blindpunktet. Den gule plet var sådan en optikersprog på, at det var der, strålerne skulle samles på nethinden for at give det skarpeste syn. Det tredje testamente bruger blindpunkt. Og blindpunkt, det er en dagsbevidst jeg-fornemmelse, en dagsbevidst erkendelse af jeget, det faste punkt. Og hvad betyder det? Der sammenligner jeg det med, at Kristus siger, jeg og faderen er et. Altså det er den jeg, X1, vi taler om. X1 har ikke nogen lokalitet. Det er ikke noget, jeg kan identificere mig med i tid og rum. Det er et med guddommen, uden for tid og rum. Jeget, ophavet, det dirigerende jeg, X1 og X2, kan ikke sanse sig selv som sig selv, men kun som et billede, kopier i sig selv, af sig selv i den skabte verden. Jeget er det faste punkt, aldrig bevægelse eller resultat af bevægelse, det er evig uendeligt. Billedhinden og det blinde punkt opfatter, altså billedhinden og blindpunktet her, X1 og X2, det opfatter, erkender andre jeger bag alle objekter. Nu bliver det ikke sansobjekter, det bliver kosmiske objekter. Det bliver ikke bare bevægelsesarter, nej, det bliver livsytringer. Livsytringer, det betyder, at det er et ytring for noget liv, der ligger bag ved den bevægelse. Altså et jeg bag ytringen, livsytringer. Så det er kombinationen af sansekapacitet, det er, når det bliver sanset kosmisk, et på nethinden, kan man sige, et på billedhinden, og hvor jeget står og opfatter alt som levende. Ja. Det var en lidt anden snak end naturvidenskaben, der sagde, at det var klart syn. Her har vi så åndsvidenskabens definition på, at det er klart syn. Det er at opleve alt som guddommeligt, alt som levende. Og jeg selv er et guddommeligt væsen. Så ser jeg klart. Så ser jeg kosmisk klart. Altså det er så lige mit bud. Jeg har gået lidt ind og tænkt lidt over, hvad er det med at sige, have et guddommeligt jeg. Og så bruger det tredje testamente ordet tilstand om kosmiske bevidste væsener. At de sanser, de livsoplever i en tilstand, og de rejser i tilstand, de bevæger sig i tilstand. Og det vil sige, at det faste punkt, det er et med guddomsjaget. Og så kommer alle andre bevidsthedsenergier og levende, åndelige, bevidste væsener i energiudtryk, i bevidstheds grundenergiudtryk, hen til det væsen. Så er man jo på samme bølgelængde, og man er på samme, kan vi kalde for gennemtrængningsevne, som de bevidste, åndelige bevidste væsener også er. Så kan man stå i det faste punkt, et med guddomsjaret, og møde hinanden derfra. Det er en rejse i tilstand. I en fysiske organismeform, der rejser vi i afstand. Der rejser vi i afstand. Så det her, det er et spørgsmål om tilstand. Og her, hvad er det så, man møder, både som det fysiske væsen, men i så sandelighed også i som åndelig væsen? Det er omverden, men
igen, hvad er det for en slags udtryk, indtryk og udtryk, der sendes ind, ud og ind? Det er en væremåde. Her har vi væremåde. Kærlighed og viden i praksis. Og jo, ja, jeg vil sige det på en anden måde, eller det vil jeg så ikke sige, jeg vil referere til et væsen, der var kosmisk bevidst. Netop om den her måde at have en sansebegavelse på. Og det er udtrykt i det dobbelte kærlighedsbud, altså Kristus dobbelte kærlighedsbud. Lovens fylde, siger han, det er lovens fylde. Du skal elske din Gud af hele dit hjerte, af hele din sjæl og hele dit sind. Og du skal elske din næste som dig selv. Det er den tilstand, så har vi kosmisk klart syn. Det er også livets love, altså som så bliver analyseret ud i det tredje testamente. Må jeg stille spørgsmål, Sanja? Eller skal vi vente til den? Det kommer lidt, det måske. Ved du, kan du gemme det, for det kan jo være, at det bliver opklaret, mens jeg holder. Ja. Og så bagefter, så kan vi, så egentlig bagefter, ikke? Ja. Men så gem det endelig, ikke også? Det er så klart syn ifølge åndsvidenskaben. Men så har vi jo også noget, der hedder uklart syn ifølge åndsvidenskaben. Og det er faktisk det, som naturvidenskaben siger er klart syn. Men åndsvidenskaben siger nej, det er det altså ikke, fordi det er ikke nok bare at se en fysisk genstand sådan klart. Det er uklart. Det er det kosmiske klare syn, det ser, det er relativt, det er bevægelsesartet, det er ekstremt. Ser det absolute bag det relative. Det absolute, der er vi jo inde her. Men det uklare syn ifølge åndsvidenskaben, det er at se det relative bevægelsesarter som det absolute. Og det relative, det har vi her, hvor det bevæger sig, og det absolute, det har vi i X1 og X2. Den primære absolute virkelighed. Man må lige se. Det var den ufærdige sansebegavelse, det har vi her. Og så er vi jo faktisk kun inde eller udelukkende i sanseenden i organismeformer, i det, der har en begyndelse og det, der har en afslutning. Primær bevidsthed, og det her er så sekundær bevidsthed. Primær virkelighed, sekundær virkelighed. Vi er jordmennesker. Det er vores syn lige nu, hvor vi nu mere eller mindre står. Og det er også mere eller mindre den måde, vi ser på, oplever på, sanser på. Vi har som jordmennesker ingen dagsbevidst oplevelse af billedhinden, det vil sige X2. Vi er ikke dagsbevidste i vores overbevidsthed, og vi har ikke nogen dagsbevidsthed i X1, i jeget, i guddomsjeget. Nej, står der i det tredje testamente, vores jeg, det er en instinkt fornemmelse. Det er en automatfunktion og en vanebevidsthed. Og vi er jo også i dyreriget stadigvæk. Det er der, vi har vores jeg udtryk henne, mestendels i det fysiske. Og overbevidstheden har vi ikke rigtig adgang til endnu, men vi har kun en sanseevne i underbevidstheden i den skabte verden. Så det bliver, kan vi sige, jeg-fornemmelsen forbliver i det fysiske. Det er en sanseevne, som de elektriske nerveimpulser forplanter sig ind i organismen, og så det, der hedder bevidsthed. Men bevidstheden bliver mange gange opfattet, defineret og stadigvæk også opfattet som et jeg, der står her i en lokalitet, i tid og rum. Og mit jeg bliver også defineret som en krop, fem fysiske sanser, og det bliver også, mit jeg er også defineret med det liv, mit ene inkarnationsliv, jeg lever. Vi taler også om CV. Og det er helt fint, men det er jo også, det er den måde, vi har vores jeg-identifikation på. Det er sådan meget lokalt. Og det er ikke at se klart,
på, hvad virkeligheden virkelig er, og hvem vi virkelig er. Så hvad betyder det kun at have en sanseevne i underbevidstheden? Og det vil sige, hvor vi tager indtryk ind her, og vender de elektriske nervepulser i det fysiske, og sender dem ud igen. Nu er vi sådan lidt inde i både den anden side af sanseevnen, hvor vi sådan vender det, og så sender det ud igen. Jamen, dybest set det at stå her med sit jeg i underbevidstheden, i den dyriske organismeform, det medfører, det er frygt, det er faktisk frygt. Det er overlevelse, det er kamp, det er forsvar, det er det dræbende princip. Det er det, som vi begynder at være mættet af, men vi har jo stadigvæk meget vanebevidsthed i det. Det er meget det der med, at vi forsvarer os. Jeg forsvarer, jeg kan tale for mig selv. Jeg forsvarer mig, hvis jeg bliver angrebet. Det er den der med at være den anden kendt til, ikke? Altså, der er vi jo så ude i den næste udviklingsdel. Det betyder også magt frem for ret. Det er meget vigtigt at have at erobre og tilkendegive sig selv. Det er en sikkerhed i form af magt i stedet for ret. Så væsenet er kun dagsbevidst i sin underbevidsthed. Der er ingen sansebegavelse. Det er her, det er sådan lidt halvtomt. For sand gengivelse er det sansede objekt. Det bliver et sanseobjekt, det bliver ikke et kosmisk objekt. Det er kun bevægelsesarter. Det er ting. Men vi kan godt opfatte, at der er liv bag andre jordmennesker. Altså, vi kan godt opfatte, at der er et jeg bag andre mennesker. Og vi kan også godt konkludere med det samme, at hvad et menneske har produceret, eller hvad det ikke kan være, der er et ophav bag. Tingen står ikke bare i sig selv, fordi det tilfældigvis lige har fundet sig en form, der er logisk. Nej, vi kan godt se, selvom tingen er et sanseobjekt, selvom tingen er et fysisk objekt, så kan vi godt se, at der ligger et ophav bag, et jeg bag, et menneske bag. Så der har vi en vis form for oplevelse af, at der er et liv bag ytringen, et liv bag objektet. Og vi har jo også, som lige var inde på med tyngdeenergien, at vi kan også med den grundenergi, der kulminerer hos os, anerkende, at planter og dyr også er levende. Og så har jeg bare en tilføjelse, fordi vi tænksliggør, men vi kan godt anerkende, at mennesker, dyr og planter er levende, men vi tænksliggør stadigvæk både faktisk mennesker og planter og dyr. Og for eksempel med hensyn til planter og dyr, der tænker jeg på fødevareproduktion. Lige fra alt muligt, og monokultur til dyreproduktion, og vi mange spiser jo også dyr, det er jo en streng tingsliggørelse af det, der er levende. Og helse, det er at helbrede, der har vi medicinalindustrien, der har vi det, at kropsfunktionerne bliver kun set som fysisk organisme, altså bevidstheden, hjernen, det der hjernen, der producerer bevidstheden, siger naturvidenskaben. Ikke? Så vi går jo ind i kroppens funktioner og helbreder derfra. Mange gør. Altså det er mainstream, ikke? Stadigvæk. Og oven i det her med overlevelse, kamp og forsvar, så har vi jo det, der hedder forretningsprincippet. Så har vi jo det, at vi overlever igennem at skulle tjene faktisk penge på ting, og ikke bare tjene penge på ting, men tjene penge på penge. Det er helt i orden. Det er helt i orden, men det er jo ikke helt i orden, hvis vi ødelægger andre levende skabninger med det, og underminerer også noget trivsel i samfundet ved at tjene penge på penge og sådan noget. Men det er mere for at vise, at det er noget, vi skal udleve, det er noget, vi skal blive mættet af, og så skal vi simpelthen sige, det gider jeg bare ikke. Hvad er der ellers? Hvad er der ellers til os her, end at sidde fast i frygt og sidde fast i kamp og overlevelse? Og det kunne man så gå mere ind i med et sidespor, det hedder noget med, hvad er det, vi skal åbne op for her, for at blive bevidste i billedhinden, i overbevidsthed, i intuitionen. Og det begynder så, at vi skal til at, det står et sted mere i det evige verdensbillede, at den begyndende intuition for os nogle mennesker, det er anelser om vores eget lokale liv, som kun, altså, men det er begrænset til vores lokale liv, og hvor jeg selv er. Så det handler om tillid,
Der blev lige brugt med tillid til forsynet her i formiddags. Tillid og... Eller der var et andet ord, men det er det. Det er den vej, vi nu skal til at åbne op for en udvikling herfra. Fordi den der lille bitte, det lille brandpunkt der, det kan slet ikke bære alt det, vi skal hen imod. Det er meget, meget mere sans, altså vi skal til at sansebegave meget mere, end det brandpunkt eller billedpunktet kan opfatte. Vi kan se, det er fuldstændig Rasmus modsat. Hvis det her er et kosmisk bevidst væsen, hvad et juletræ dybest set er, altså et eller andet sted, det er jo faktisk bevidst i salighedsrid, i den anden spiral, så ser vi det måske godt som levende, men vi hugger jo træ op og rydder, hvad der skal ryddes, og der og rundt og beder juletræ. Så det er jo fuldstændig Rasmus modsat, så det er der, vi sidder, men vi skal videre, og det kommer vi også, og det her, det er egentlig ikke, altså, ja, jeg vil lige definere det med det relative. Altså, kun at have sanseevnen i underbevidstheden, så giver det ikke nogen sand billedgengivelse. Og livsoplevelsen forbliver relativ. Berøringsbevægelser med berøringer. Uendelige kæde reaktioner uden liv. Liv uden mening. Eller, som Jesus sagde, lad de døde begrave de døde. Og det er jo ikke, fordi jeg vil stå her og altså at tage janteloven op og sige det der med, at du skal ikke tro, du er noget. Nej, det er nærmest lige præcis at punktere den der, og så skal vi hen til at sige til os selv, jeg skal vide, jeg er noget, der er. Ja. Men vi skal lige lave nogle bundvendinger her, for at komme videre. Okidoki. Ja, jeg vil egentlig gerne fortsætte, men det kan godt være, at jeg fortsætter lidt over kvart i. Fordi så kommer der en pause, men så ville det egentlig være bedre, at jeg lige fortsætter her. Hvad siger I? Eller vil I hellere have? Vi kunne også tage de spørgsmål, og så holder en pause, og så går vi videre med raske fjede efter en halv times tid. Hvad siger I? Ja. En pause? Ja. Men skal vi tage dit spørgsmål lige nu? Og så nej, ikke. Det passer ikke lige. Det passer ikke. Ved I hvad, så holder vi pause. Okay. Til en halv times pause, ikke? En halv time. Tager vi tilbage 10 minutter over 4? 10 minutter. 10 minutter over 4? Ja.